Ja, der bliver rigtig nyt at være ude i solen i dag. Åh, hvor er det godt. De har lige snakket en hel masse. Og så siger de selvfølgelig ikke noget nu, hvor jeg filmer. Men, hvor har de nyt den her solskinsdag ude i volieren. Hvor er det godt. Ja, det går jeg, Fnugi.